Velkommen til en ny episode af Brug din tablet, hvor vi vil kigge på sundhed. Jeg fik en sms, det var en aftale fra min hudlæge til næste år. Jeg klikker på den, og jeg vælger så at oprette en begivenhed. Det vil sige, at den kommer ind i min kalender, og jeg bliver nødt til i det her tilfælde at skrive, hvad det drejer sig om, og lokaliteten. Hvis sms'en fra min hudlæge havde været mere præcis, så kunne det godt have været indflettet allerede fra starten af. Jeg skal finde lokaliteten, og jeg ved, det ligger i Birkerød, så jeg skriver Birkerød, og så alle de kontakter, jeg har i Birkerød, de kommer op. Og det er Lene Overgaard, der står privat, så det skal jeg lige have rettet i min kontaktbase. Men jeg klikker så på Lene Overgaard. Og nu er både en titel og en position. Og det næste, man kan kigge på, det er, hvordan vil man advares? Tidspunktet blev indsat automatisk. Det var med i sms'en. Og jeg går ned og siger, at jeg skal have 15 minutter til at komme derned, så jeg vil godt have en advarsel 30 minutter før. Og hvis man vil have flere, kan man også få det. Og jeg har jo lavet en app, hvor jeg kan finde ud af, hvor lang tid det tager til mit næste møde, så den kan jeg jo bruge, når jeg nu har indført både tidspunkt og lokalitet. Nå, men lad os så se, hvad der står i kalenderen. Det er jo først om lang tid, så vi klikker op i januar. Og så scroller vi igennem til den næste januar. Der kommer hernede. Og her har vi januar, og jeg klikker den 5. Og så kan man se her, at aftalen med hudlægen er nu inddateret. Den var der allerede, så jeg har åbenbart inddateret den manuelt, da jeg stod nede hos hudlægen. Men sms'en kunne jeg altså bruge direkte til at indføre det. Så det var ligesom lidt om datoer, men nu har jeg også installeret en app, der hedder Min Læge. Og inde hos Min Læge er jeg gået ind på selvbetjening, og der har jeg så registreret mig. Og det er sikkert forskelligt fra læge til læge. Og nu åbner jeg så min app op og logger ind med mit fingeraftryk. Og man kan se nede i bunden, at der er noget, der hedder indbakke, og den kigger jeg nu på. Og så vil jeg ellers gå over og se, hvad for nogle aftaler der er. Og her kan jeg se, at der er to aftaler. Den 26. februar og den 2. marts. Så de aftaler, jeg har ringet ind og aftalt, de er på plads. Jeg klikker så på en af aftalerne og får mulighed for at tilføje til en kalender. Og jeg siger OK, tilføje til kalender. Og her kan vi se, at der er både titel og lokalitet automatisk med i det klik, jeg gjorde. Og at man kan nå det på 10 minutter, må være lægens vurdering. Men jeg er der klokken 9:10 i hvert fald. Men der var en til aftale, så jeg går lige tilbage, og så vælger jeg den 2. marts og klikker ned i tilføje til kalender. Og den er nu kommet ind, og det kan klares på 15 minutter, så det er jo ikke så slemt. Ja, det var lidt om kalender og aftaler. Nu er det også sådan, at jeg lige er blevet testet for corona. Og jeg tænkte, dagen efter jeg havde været der, gik jeg hen og kiggede i min læge og gik ind under prøvesvar. Og ganske rigtigt, den 25. januar er resultatet, at der ikke er påvist corona, så jeg kan gå frit rundt. Vi rydder lige lidt op. Og nu vi er i gang med sundhed, kan vi lige kigge på den, der hedder smittestop. For det er udover, at den højst sandsynligt kan blinke rødt, så kan man altså også klikke i dagens tal. Og der kan man så lidt efter klokken 2 se, hvor mange smittede der var.
Så det gælder om at finde ud af, hvor meget man kan hive ud af de forskellige apps, der findes. Men det var en hurtig gennemgang af sundhed og hvordan du kan bruge de forskellige apps med at inddatere datoer og aftaler i kalenderen. God fornøjelse!